chips fra... Ude af hjemme. Det er ikke rigtig chips, men det er... Og dog, det er hybrid mellem chip og et godt råd, ikke? Det er brevkassen Dine Kæledyr fra Ude af Hjemme ved Lisbeth og Søren Nordberg. Ja. Har fået et interessant spørgsmål. De er gift. Ugen. De er meget gift. Det er spørgsmålet misfittet ind i olie. Apropos misfittet ind i olie, kan jeg sige, at Anja Pihl er lige ankommet. Så tror jeg nok, der er lagt og en kongelejning til en. Tony, Anjas kæreste, sidder derude, Kjell også. Nå ja, det er så også. Og der er ikke. Ja, det er jo og han har trokket overskæg. Vi har en dejlig neutraliseret Birma-mis på næsten 14 år, som vi elsker højt, til trods for, at den dominerer os totalt. At den imidlertid begyndte at vise nogle svaghedstegn, og vi er ikke rigtig klar over, hvor alvorligt det er. Det hele begyndte med, at den fik noget betændelse i tandkødet. Det fik vi brugt med ved hjælp af penicillin, men nu husker vi at rense den skummer hver dag med en vatpind med klorhexidin. Men efter penicillinkuren har det været for underlige ting. Først fik den forstoppelse, og for ikke på bakken i 3 dage, så går der over i Tivoli, din lortekat. Derfor kan vi en paraffinolie. Den har i øvrigt altid fået kattemalt, missemalt, fordi den har haft tilbagevendende problemer med hårbold. Stakkels kat. Det er jo nærmest en beretning mere end et egentligt spørgsmål. Missen har problemer med hårbold. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Siden forstoppelsen er den begyndt. Og vi har fedtet omkring numsen. Som om den havde sat sig en lille pøl olie. Og så skyldte dyr. Jeg bliver simpelthen nødt til at bryde en liv, fordi jeg kan ikke lade være med at tænke på den aristokat-sang, der hedder, hvem vil ikke gerne være kat? Og her har vi altså en kat, som bare helst ikke vil. Hvem vil gerne være mis? Men der er mere mis. Misen lugter ikke, og den virker ikke generet af det. Men det laver pletter. Du enten sætter sig. Vi har vasket den, men det bliver fedt. Den bliver så fedt igen. Den virker ikke sløj, men spiser måske lidt mindre. Vi har taget det telefon med vores dyrlæge, som aldrig har hørt noget lignende. Jeg ved, at der er noget, der hedder fedt hal. Men jeg har aldrig set det hos andre misser. Kan det være det, der er i vejen? Vi kan selvfølgelig gå til dyrlægen med ham, hvis det er nødvendigt.